Og her der er sået med en Veering såmaskine, og det er den, der også såede sidst. Og man kan godt se, at der er ikke knap så mange planter, som man måske ville ønske, der var. Men marken er meget ensartet, og det er ensartet sået. Og planterne, når vi graver op her, så kan vi se, at de er sået i en dybde, der cirka 4 cm dybde. Og det har jeg sådan et målebånd her, jeg ligesom bruger til at vurdere det med. Og jeg kan komme ned her og så se, at de ligger i en cirka 4 cm dybde, mellem 4 og 5 cm. Og det er faktisk tæt på det optimale. Vi kan se, at jorden har været en lille smule kompakt, og det er sådan, at hvis man graver i lidt af hullerne, hvor der ikke rigtig er nogen planter, så finder man faktisk nogle planter, der ligger dernede og er krøllet, hvor bladene ikke er kommet op, hvor spireenergien ikke har været kraftig nok til at få selve planten op, og de går jeg selvfølgelig til. Men det er for tidligt at vurdere, om det her har så nogen nævneværdig stor betydning for det kommende udbytte her, fordi de planter, der så er kommet op, de står pænt, rimelig jævnt, og det kan sagtens gå hen og blive en god bygmark, når de først får tid til at udvikle sig.